Asger, du har skrevet et halvt år her i Fredericia. Hvad er sådan din første indtryk af klubben? Jamen, mit første indtryk, det er, at det er en fin klub. Nogle rigtig gode mennesker i klubben, og et godt fællesskab, stærkt fællesskab. Og så også fine faciliteter, det synes jeg. Og hvis til dem, der ikke lige har set dig, hvilken type målmand er du så? Jamen, jeg prøver at være en kommunikativ målmand og levende i mit spil. Følger godt med bolden, og så vil jeg også gerne være en målmand derude og fylde noget i feltet. Og så forhåbentlig kan jeg også diske op med nogle gode ordninger. Og sådan, hvad er dine sådan forventninger og håb om din tid her i klubben? Ja, mit håb det er jo, at vi spiller med i om oprykning her til Superliga. Det bliver tæt til det sidste, tror jeg. Men kvaliteten i truppen, det gør også, at jeg tror, det er en mulighed. Så det er mine forhåbninger, men nu tager vi lige en kamp ad gangen.